Müsste aber alle lang fragen, ne? Skal jeg hoste? Ja. Okay. Departed. Ho og long. Go. Yep. Yes. Okay, Max, Max han til spiller det 6. Det havde jeg faktisk glemt. Det er på en bane. Ja. Jeg tror jeg nok også, Pitchwork har pænt mange hitpoints. Bitcoins? Ja, bitcoins. Er der mange bitcoins? Hvad kan du sige? Hitpoints. Nå. Tror du, han havde mange, han var værd mange bitcoins? Ja, der er mange bitcoins værd. Okay, support skal lige have et andet skin. Ja, det, jeg tager Fireball. Det er vigtigt at have et andet skin. Ja. Ja, der skal være lidt afveksling her. Okay. Jeg er klar. Jeg tager... Jeg tager Old Dirty Bastard. Old Dirty Bastard. Ja. 4,5 time efter er Elias ved at have bestemt sig med hensyn til skin. Ej, jeg tror, jeg tager den der i stedet. Vi tager Good Olsen Military Dude. Okay. Klar? Ja. Boomstick time. Oh, nice. Det er lige der. Nå, er du Christmas Man. Ja. Det passer jo til sæsonen. Ja. Jeg vil kalde Old Dirty Bastard. Hans... Hvor de gør nok godt spørgsmål, eller hvor? Hvor de gør det? Okay, spørgsmålet er, om jeg bare skal svejse, eller om jeg skal bare skal stå her, du ved. Nej, jeg tror bare, vi står ligesom. Sådan her. Jeg bare droppe på rustningen. Okay. Det eneste, der er problem her, det er nok husks. Fudges? Nej, det eneste, der er problem her, det er nok husks. Ja. Du må huske at kalde, hvis du presser. Ja. Lige nu går det fandme som smør. Ja, okay, hej. Ching ching. Ja, det var fordi, at de kunne åbenbart spawne i sådan op fra himlen af, der bliver de lige krydret ud over mappet. Og så hvad hedder det, så er nogle af dem, de, når de kommer fra himlen af, så kunne de lige ramme den der gangbro. Så fik de bare fodfæste ud af ingenting, kan du se? Ja. Du vil bare spidte ned på den gangbro, det er flot. Spawner du bare med fuld armor, når du er pyro? Jamen det her, det er bare en del af... Kikse. Det kan man jo bare gøre. Man kan bare starte som pyro og bare skifte til support. Ja. Det er smart nok. Det er det, jeg tænkte mig. Ja, men det er jo også egentlig smart nok, nu hvor jeg tænker over det. Ja. Og det er jo ikke engang skide, eller? Nej. Har du bare en gratis armor. Ja. Er der to tilbage? Der er og, to tilbage. Åh, okay. Der er lige en af dem. Pas på, ham der. Der er en tilbage. Hvor fuck er han? Agro, blocks. Og bare løb derhen af. Der er 100 meter. Ja, han er her. Jeg har fundet ham. Jeg holder mig. Jeg tager lige agroen. Au. Der er en tilbage, der er 100 meter. Ja, jeg har ham. Jeg har ham. Jeg hoppede ud for at få aggro, så han ikke spadset af. Bare chill dig hen ad. Men spørgsmålet om du... Jeg ved ikke, om du vil skifte. Nej. Ja. Nej, det er fint nok. Jeg kom bare til at tænke på det i går, efter vi havde spillet det. Det kunne egentlig være ret smart, fordi man får den armor, der er oveni. Og pyro fungerer rigtig godt op til map 7, hvor der begynder at komme flash power. Ja. Kom, Johnny. Johnny! Men det her, ja, det er vi også rimelig meget. Det var godt, du lige sagde det. Det er vi også pænt meget nødt til at lave. Når vi skal hen og til traderen. Problemet med det her map, folk ikke lige har set det før. Fuck. Ja, kommer du? Ja, nu bliver jeg nødt til at waste ham. Okay. Ej, jeg slap sgu fra ham ved at stunne ham. Nå, griner han. Det bliver helt. Okay. Er klar, eller hvad? Ja, jeg er klar. Ja. Han døde. Ja, han døde. Johnny døde. Jeg blev skudt på døren, mand. Griner, det er lidt som i går, jo. Ja, ey. Nå, fuck, jeg fik ikke købt nogen uge siden. Det skal jeg næste gang. Fuck, jeg er bare smadret til side der. Ja.
Er du med? Ja. Okay. En fin julejakke, du har. Ja, man er buddy. Så er han skæg, det er lige så beskidt som sådan noget brød sofus, han har fundet udenfor, eller der er sådan noget grønne muk. Jamen, der er et hul i dit skæg, jeg ved ikke, hvad der sker for det, om du kan til at burn, ja. Burn det. Men du kan se her, og så løbe tilbage, har næsten 50 sekunder, kan du se det? Og vi står foran døren, jeg er så fucked up. Så er det en dør hernede, bare for sjov. Ja, ja, fint nok. Det var lyst på det. Bedre. Så det vil sige, at hvis vi kommer til at fuck op, og så skyde den sidste, så kan vi ikke nå at komme tilbage hertil, Elias. Det er umuligt. Altså inden runden starter. Mm-hmm. Så er vi nødt til at improvise, bare du ved det. Ja. Men hvad? Prøv lige at sige det igen. Hvis vi kommer til at fuck op og skyde den sidste, ja. og traderen ligger i den anden ende af mappet, så kan vi ikke nå at komme derhen og købe, og så løbe tilbage igen. Det er umuligt. Fordi det tager 50 sekunder, når vi står foran traderen nede i den anden ende af banen. Som ligesom jo. Det er bare lidt ligesom prøver det, når det ikke kan lade sig gøre, ikke? Ja. Skrid. Dortekære. Går det? Ja, ja. Kommer bare rimelig mange gange. Ja. Kommer der muffin man. Hvis der er en host, så kan jeg ikke nakke ham nu. Jeg havde ikke råd til ugesiden den her gang. Jeg kom til at købe armor, hvis du ikke har gjort det. Nå, okay. Ja. Så vil vi lige overleve de host, der kommer. Ja, jeg tror godt, vi kan. Kommer, jeg tror ikke, der kommer en eller to. Jeg er en, der kommer en. Han er her ikke endnu, men han kommer her over mig om lidt. Bare du ved det. Okay. Jeg så ham bade heroppe og nede fra ham. Ja, han er der nu. Okay, jeg kommer. Han er her nu. Jeg tør ham. Ja, det er godt. Og det var bare det. Og der er en mere. Der er en mere. Kan du tør ham? Ja. Okay, nice. Syver. Okay, no problem. Åh, det er ild i gjorde eller? Hvad siger du? Bare vil han sprayede mig lige med hans ild, jo. Okay. Ja, så er jeg styr på det her. Har du bare de almindelige hygge shotgun, eller? Ja. Eller nej, jeg har en hunting. Eller ikke en hunting, men sådan en main shotgun ved siden af A12. Ja. Det er ved at smadre døren nede, eller? Hmm. Er der en husk her igen? Jeg får bare til at skyde efter mig, for jeg er faktisk immun til ild. Ja. Eller jeg ved han, jeg tror han tager sådan 90% reduced damage. Ja, okay. Men næsten. Så det er rigtig meget reduced. Ja. 11 spørg. Ja. Du har bare flere frags end jeg. Ja, der er kun 5 til 4 tilbage. Okay, så jeg skyder herfra. 2. 1. Aha. Bare løb derhen af. Det der burn der. Ja. Bare hoppe ud over den, mens der ikke armer på den. Han er oppe af den dør her, har den sidste. Har du ham, eller? Ja. Okay. Men jeg fælder bare derhen. Nede han sidder fast i døren. Okay. Du skal ikke waste ham. Kan du ikke få ham fri, så åbne døren? Okay. Så er en brewer med den dør der. Ja. Okay, jeg tog ingen skade den her gang. Det var nice. Mhm. Nå, men det går da rimelig godt. Mm. Husk, vi kunne en Mac 10. Ja. Så jeg kan selv tage dem. Er du nede ved traileren? Her står den. Kom med ham her. Ja, du kan bare selv nakke ham, når du vil. Godnat, Ulrik. Så går han bare rundt med ud med hovedet. Ja, headless chicken. Ah! Okay, jeg er done. Fuck, den her dør, den er bare powerful. Ja. Der er sgu et hoved lige her. Ja. Du kan bare svejse dig ned igen, hvis du vil. Ja. Du kan, hvis du holder mild mouse button i bunden på en dør, så unsvejser du. Ja. Vidste jeg faktisk ikke. De gør jo, at de godt spawn derovre fra, bare du ved det. Der var faktisk Patrick spawn i går, der. Der er et rum derovre, de kan spawn i. Nå, ja. Det var også der, hvor han spawnede jo. Ja. Hej. Ja. Get loaded, Bob. Computeren, de bevæger sig faktisk, der er noget på dem. Mm. Oh. Mm. Og Demko. Er der mail? Jeg tror, det er sådan en news-område, det her. Ja. Oh, smart. Mhm. Okay.
Okay, det vælter bare rundt med usynlige kællinger dernede, kan jeg se. Ja, det er sådan en muffin man. Ja. Så er du glad for, at der ikke står her, der er rimelig mange for. Au! Det er egentlig lækkert, det her område i hvert fald, synes jeg. Ja, helt vildt. Meget mere ro på. Ja. Indtil det bryder igennem. Ja. Så er det ikke så dejligt mere. Bedre. Men hvad vil du gøre mod bomben? Bare skyde dem, så meget jeg kan. Okay. Ja. Okay. Jeg kan høre et eller andet, der bruger mig. Ja, men hun begyndte at hyle sig snart og komme ud på broen. Hun stod om bag nogle andre, så jeg kunne lige waste den med sammen. Fuck man. Hør mig nedad. Har din grøn også penetration, eller hvad? Ja. Om den har penetration? Nej, det tror jeg ikke den har. Det tror jeg kun er sådan en shotgun, Johnny. Det er rimelig nice i hvert fald. Ja. De åbner sig godt. Men der er sådan en recoil på den. Når man står og skyldes. Okay, det er Johnny. Har du flæk her med din Uzi? Nej, ikke helt. Jeg kan godt bruge lidt hjælp. Ja, han næsten flækkede ham. Tak. Oh shit. Er jeg klar den? Jeg var lige lidt presset med det der. Ja, fordi man skal op med Uzi'en helt op i face på ham. Problemet var, at der stod en masse rundt om ham. Ja. Jeg kan godt, hvis du har tid, kan jeg også bruge lidt hjælp. Der. Fuck, lidt rimelig mange her. Ja, jeg har kun Uzi tilbage nu. Men 17 tilbage, altså. Okay. Men hosten, har han ikke større hitbox, når han er sådan en snemand? Og men han har været, siger du? Har han ikke større, hitbox? Hitbox? Det ved jeg ikke, jeg synes, det kan jeg ja, komme. Han er sådan en stor fed snemand, jo. Det går du over, ja. Jo, det gør jeg også. Okay. Det er hans hoved er meget større. Jeg tager 38 skade, når jeg hopper ned. Kan du ikke nælder det der? Jo, 38. Ah. Okay. Der er en screamer dernede. Kan du tage hende? Jeg ser lige hende. Hvad kan du se? Oh. Der er ikke nogen hernede. Okay. She's pissed. Jeg kan godt se, det er et lille kniv, og det er armoren. Hmm? Altså, som med den her class. Ja. Jeg har stadig masser af armor. Okay. Men du har så også snakket mange flere, ja. Okay, jeg har en gullis, hvad? Jeg har akron, så det er beautiful. Ja, der kommer flere over fra den side af, tror jeg. Maximus Spornus. Spornus. Ja, det er Spornus Grandus. Kom her, min hånd, Svenny. Min hånd er sådan helt sort, fordi den er burned eller sådan noget. Din, ja. Nå, det er en handsk på, jeg tænkte, hvor fanden er mine hænder så sorte? Det er svart, så. Nej, men det er sådan helt kulsort. Det var fordi, jeg har en handsk på. Men Ihud Ølmert, han kommer nu. Jeg prøver at styre ham udenom biler og kantstener. I på grund af hans nissesko, fandt vi ud af i går. Så sidder han fast i alle mulige lort. Hans nissesko. Ja, du kan se, han har nissesko på. Jo. Jeg skal lige... Han har sådan en nissehat. Ja, han er booty. Okay. Jeg er klar. Det, jeg skal lige... Skal lege med ham. Det er done. Jeg har ret mærket, at nu hvor jeg ikke får så mange kills med, så kommer pengene ikke så hurtigt ind. Nej, jeg havde også bare kajne, når man er svejse af Arne. Men altså, kan du få mig, hvis der er den? Hvornår skal du have din A12 eller andet ting? I hvert fald rundt 6. Ja, men jeg har allerede 800 bobs i overskud nu. Sådan rundt 5-6 stykker vil jeg gerne begynde at have den. Ja. Der kommer Skrakes nu. Ja, det koster 11,99, så er det ikke sådan. Det er omkring. Jo, det mener jeg. Prøv lige at kigge næste gang. Altså, jeg tror, du kan få den næste gang allerede, Elias. Ja. Så får du bare mine penge. Jeg venter lige til runden over. Hvis du nu skulle dø, så er det der, du har alle pengene. Ja. Okay, ready? Ja. Ihud Ølmort. Sen sekunden. Det var vores nye kampråb. Hvad for noget? Ihud. Ihud Ølmort. Det er så nice med den flamethrower her. Bare du har hittet den, så brænder de. Stopper ikke med branden. Og jeg glemmer at svejse døren dernede, fuck it.
Ja. Det er der kommer flere, så. Det gør det helt sikkert. Fanden bliver de, ja. De er herovre. Okay. Jeg begynder at komme lidt herinde. I'm screaming, bitch. Ej. Du presser den. Ah, nej. Nej. Ah! Fuck, min gun skal lade i long ass time. Ja. Det er lige spild af armor, det der. Godt nok. Det er virkelig bare back to back. Det. Ja. Det må man sige. Ja. Den ene fail, og så er den bare død. Ja. Det er ikke en løgn. Nej. Så det er i hvert fald kiting, man skal gang i. Ja. 60 tilbage. Se, der kom en fed ind nede ved dig. Ja, men det er hyggeligt. Iha. Ja, de blokker hinanden, lol. Ja, det er bare smukt. Okay, de kan bare ikke lide det ild her, det er dejligt. Au! Au! De siger au. Ja. Det var nok også lidt under på et shotgun skud i face. 21. Ja. Shut up. Off. Lyft kraskoden. Ja, jeg blev lige lidt kraftfuld. Jo lidt. 9 tilbage. Åh, oh, hvad sker der? Jeg løb lige tvær for armor dengang, kom. Der er 7 tilbage, lad os bare løbe. Ja. Det er tæt på. 62 meter. Det bør ikke være helt sådan kaos. Jeg følger bare med dig, hvis det er. Fuck, det var brutalt det der. 6 tilbage. Skød en, tror jeg, både hendes arme og ben og hoved af. Okay. Okay, jeg går. Du tager 38 skade, når du hopper ned, Elias. Jamen, jeg hopper ikke ned. Nej, nej, men det er bare for at illustrere, hvor meget det koster. Det er armo bagved dig. En kasse. Ja. Jeg har en klot. Bare løb. De trillerne er lige dernede. Hvorhen? Lige hernede. Okay. Jamen, det var bare for, at jeg lige skal stå dernede. Du kan lige få penge, når vi kommer derned. Jamen, du skal lige købe. Hey, der er en Johnny. Du skal lige købe først. Ja. Jeg knifer ham der. Jeg får penge. Jeg knifer ham. Og nok. Ja. Meget har du nu? Jeg skal ikke bruge ret mange penge. Men. Nok, tror jeg. Ikke før næste runde i hvert fald. Jamen du skal huske, du får os. Vi får bonus nu, når runden stopper. Nå ja. Jeg går ikke for langt væk. Burde være nok det her i hvert fald. Prøv lige, jeg synes, det kommer herfra. Fuck her. Hvad? Ja, det står og synger heroppe et eller andet sted. Det står og synger. La, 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 la. Ja, prøv at gå op og høre. Må høre. Kan du ikke høre dem? Hvad? Jeg tror stupid ass, han sidder fast et eller andet sted deroppe. I hvert fald løber et eller andet. Prøv lige at finde ham. Ja. Ah, fuck! Fuck, man, jeg sidder og kigger på min telefon og alt muligt. Ah, der er en mere! Hvad sker der? Der var 2! Ah, okay, det var 4. Nej, det var... Åh, der røg alle mine arbejde i. Jeg sidder og hygger med min telefon. Nå, der kom en pakke fra GLS og alt muligt. Fedt, det er nok. Fuck, det er så uhyggeligt ud, egentlig. Kommer ja. Jeg bare. Tror du ikke, jeg er så rigtig overrasket ud der. Har du, hvad du skal bruge? Ja. Ja, du kan lige så godt få det hele. Det er alt, hvad jeg har. Okay, det er langt over, hvad jeg skal bruge, tak. Okay. Så giv mig halvdelen tilbage, eventuelt. Bare så, hvis du dør. Bare halvdelen, det er fint. Okay, cool. Jeg sidder og kigger efter nakken. Og så boink! Og så nakker han med pistolen. Og så tænker han, så kigger jeg ned igen. Og så får jeg lige en ekstra flade, fordi han wing-tingede mig uden hovedet.
Jeg tror, det var epic. Wing Chinget. Ja. Jeg må få lidt penge, kan du give det alle sammen. Hvad så siger du? Kan du lige... Ah. Sådan der, det er fint. Har du lavet alt dit gej, eller hvad? Ja. Okay. Fint nok. Loads of money her. Get ready, Bob. Okay, men næste gang, så skal jeg nok have runden, eller nej, runde 7, der skal jeg have rimelig mange penge til at købe... Ja, ja, på forvej. Så skifter jeg til... til support. Oh, fuck. Nej. Må jeg fucking borste det? At borste? Ja. Hvad sker det? Oh, flew away! Lol. Jeg ramte sådan en kage over på den anden side kage, mand. Så flitter den fuldstændig ud og rendte rundt som sådan en spasser, der får jeg en pind op i røven. Åh, oh, fuck. Hvad nu? Nu kan jeg ikke se en skid. Jamen, tak. Så er jeg bare lige... giver dig lidt lebensraum. Wow. Var det dejligt? Jo. Det er også rimelig godt, jeg er 12 nu, kan jeg mærke, fordi nu kommer der en Skræk. Okay. Skal du hjælp? Nej, jeg kan ikke se noget, når du gør det der. Okay, snak lidt chill, man. Det er bare hygge. Ja, jeg kan ikke se en skid. Han har prøvet at smide væk fra mig. Her, du får lige noget heal. Ah! Ja, der er party her. Jeg har styr på det. Du kan gerne heal mig, hvis du har tid. Det er det eneste. Det har jeg ikke. Okay, fint. Gør selv lige sådan. Ah, fuck. Lige det, jeg gør det, så vælter de frem. Fuck. Shit, mand, der kommer mange nu. Ja. Han får lidt sovs. Ja, tak. Tur for tilbage. Hej, Mandy. Sagde de det? Oh, fuck. De siger, arm til næste. Hver gang jeg er ved at lade, så kommer lige lidt. Pagai Kai. Au. Ah, Husky, hej. Jeg skal lige have lidt hjælp, hvis du har tid. Au! Har du tid til hjælp? Nej. Okay. Okay, jo her, og så? Hvad ved du? Jeg har bare ikke mere armor, end til vanlig. Okay, jeg har styr på det. Næsten. Godt se. Ah. Du, ah, fuck. Jeg er pænt presset ind. Måske skal du consider skift. Ja, det kan godt være. Fordi det er begyndt at gå lidt lort. Ja, det gør det. 9 tilbage. 7. Fordi der kommer allerede, der kommer Squakes nu, ja. Så du skal nok skift. Og traderen er lige nedenunder. Yeah. Okay, der er klods over mig. Kom, skrid herfra, skrid. Gem nogen. Nej! Hvorfor ikke det? Nej, men jeg siger bare, nej, jeg kommer til at skyde en. Hvor? Fuck. No. Skynd dig at skift. Okay, jamen skrid her. Hvad? Jeg sælger lige mit lort, prøv med den. Skifter jeg. Support. Okay, cash here. Someone grab it. Der. Oh. Jeg var lige ved at købe. Okay. Heldigvis er den lige hernede, traderen. Okay. Ja, det var nemlig mega heldigt. Okay, nåede det. Jeg har det hele. Skal du lige heal? Jo, gør nu. Done. 27 sekunder. Ja. Yes, sir. Cool. Alt er ladet. Yes. Det er faktisk en rimelig god taktik, det her. Ja. Jeg kan ikke forestille mig andet på den der map her. Jeg tror, der vil være mange andre maps, hvor at om vi kan gøre det samme. Altså, at starte som pyro. Fordi det er så økonomisk. Mm. Så kan den anden få penge først til at tolle op. Ja. Hvor mange skud er der i en shotgun? 12 gange 5. Okay. Helvede, det er træls. Nogle gange så hopper de lige ned i face på mig. Ja. Yeah. At de kommer op for taget, ja. Mange skyder den her, du har? Hvad? 8? Jamen altså, i alt. Det er jo en rimelig gang ind.
Og Squake her. Jeg har også købt ham. Hvad? Jeg nødt til at bruge den igen. Spil mig lige derefter. Lad os her. Tak. Pluste lidt. Kæft, der skal bare lades. En gang man fucker op, man lader som bare på røven. Ja, det er... I know. 49. Ny Strake her. Jeg har forlægget også din Strake. Au. Au. Jeg har styr på det. Så det godt lige. Men jeg skulle også lige lade selv. Ja. Tak. Nej, jeg skal... Fuck! Og nu? Bare lige lade. Fuck, det der lade, det flækker bare en. Ja. 20. Bare brug af 12'eren lidt mere, men det er så spørgsmålet, om vi har råd til det senere. Okay, jeg begynder at go, fuck det her. Ja. Så lige en... Au. You're on your own. Au for helvede. Ja, what? Tag lige hende der. Okay, skid, der kommer en husk, jeg ved det. Der er en husker. Okay, vi er tæt på traderen. Ah, hej. Fik bare en klot i face. Ah, fuck, og en fur. Kik. Fuck, du var tæt på at dø meget derhjemme, jo. Fik jeg bare lige alt lortet. Ah, usynlig ude. Det er lige her. Ja, jeg ved godt, men... Oh! Jeg skal lige hilse op. Inden du nakker den sidste. Nå, det var meget. Lige her. Bare roligt. Okay. Fint, den er... Prøv lige at svejse den dør der for neden. Jeg tager den her udenfor. Bare for at få lukket lidt af. Okay, det er nogle dejlige trader der her. Ja, ja, det er helt langt. Men hvis vi fucker det der op, hvis den er nede i den anden bane, tror jeg det gik i. Det er tæt på i hvert fald. Ja. På den her sværdeskar. Så det er derfor det er fint, vi lige minder hinanden om jævnligt. Det der 40 og 30 og... Ja. Man er opspurgt. Dag. Ja. Yes, I'm ready. Hvordan tager du huskene, siger du? Hvad mener du? Jamen, når de står nede på trappen og skyder efter dig. Kan du sgu da ikke rigtig godt? Jo, på sær. Hva? På sær. Når de kommer i god tid, så hopper jeg bare, så skyder jeg bare. Okay. Jeg kan selvfølgelig op en lige. Fordi jeg har tight spread, jo. Okay, vi har fisk navn den her gang. Ja. Det gik fandme hurtigt. De smadrer allerede på døren hernede. Åh, lukker lige hovedet ham den fede op på træet. Jeg har flashbound hernede. Okay, sammen med en Scrake. Okay. Er du klar? Ja, jeg kommer. Go. Og screamer også. Fuck. Okay, fuck. Hjælp, hjælp. Åh. Ah, vi gik ind nu, tror jeg. Nej. Ah. Fuck, jeg skal lade. Ind. Ja. Yes. Okay. Ah, fuck! Løb. Det er det eneste, du gør. Og en husk efter dig. Nau. Nej, så... Bare løb og hop. Nej, please. Yeah. Nej! Du splattede, dit hoved er splattet. Fuck. Okay, det var lidt, det var lige lidt rigeligt der. Ja. Problemet var, at jeg var nødt til at gemme lidt armor, så straks efter, så skulle jeg ind i rummet igen for at rydde op mit eget sted op, og der var jeg kommet bagud. Fuck, prøv lige se. Ja. Altså, det der med, at der kom både Screamer og Scrake og Flashpawn i en klump. Skal vi prøve igen, eller? Eller har du fået nok? Så vil jeg hellere prøve, vi mangler jo egentlig farm. Farm på Ho, den har vi ikke. Farm. Ja.